Aktier har været ustoppelige i år, og stigningerne, ja, de fortsatte endda i juni. Faktisk så meget, at måneden gik hen og blev den anden bedste for året med et afkast på små 4%. Forklaringen på de her rigtig flotte aktieafkast, ja, de lå i den amerikanske inflation, for den var altså lavere end hvad økonomerne havde ventet. Og det var godt, for så kan den amerikanske centralbank med god ro i maven gå i gang med at sætte renterne ned snart. Og hvad der er godt for centralbankerne, der er altså også godt for markederne. I hvert fald i disse år. Så både aktier og obligationer, ja, de steg altså rigtig flot på nyheden. Hvis jeg skal være ærlig, ja, så stiger aktier altså så meget, at selv vi som garvede investorer kan blive helt urolige for, om det vitterligt kan fortsætte. Jeg tror, det er meget naturligt at tænke sådan, når vi stort set hver dag ser en ny rekord i aktiemarkederne. Men som de fleste nok godt ved, ja, så har det altså historisk været en dårlig strategi at sælge alene, fordi at vi sætter nye rekorder. Indtil videre, ja, så bliver tingene altså stadigvæk bedre, og når de gør det, ja, så plejer aktier at stige. Vi tror, at det her også vil komme til at ske over de kommende par måneder, og vi har derfor ikke ændret i porteføljerne, og vi har således stadigvæk en høj allokering til aktier. Og det høster vi frugterne af nu, og jeg vil i al ydmyghed bemærke, at Optima har haft en rigtig stærk start på 2024. Vi ligger flot til i forhold til vores konkurrenter, når man sammenligner på afkast. Og det er det, vi hver dag arbejder på. At levere højere afkast end det passive alternativ og vores konkurrenter. Og med denne positive nyhed, ja, så ønsker jeg altså alle en rigtig god sommer.